Hej. Vi har lige været på premierekonference i Budapest med temaet Diversity and Social Inclusion. Lige nu sidder vi i Frankfurt Lufthavn på vej hjem fra konferencen. Konferencen startede allerede for en måned siden, hvor vi havde tre opgaver, vi skulle lave hjemmefra. En af opgaverne var et gruppearbejde på tværs af lande, som vi skulle organisere hjemmefra. Vi får tre CTS point for at være med i konferencen. En del af det er, at vi laver de tre opgaver hjemmefra. Ja, og da vi så kom derned, har vi arbejdet videre med det tema, vi nu har fået uddelt på forhånd. Og det var fem socialt udsatte grupper, hvor vi handicappede, misbrug, romaer, hjemløse og migration. Og vi har så også været ude i marken på diverse væresteder og skoler og andre sociale tiltag, hvor vi så har lært noget mere. Ja, og det vi ligesom så kom frem til på den her konference, eller det vi ligesom fandt ud af med vores emner og det vi arbejder med hele ugen, det skulle vi så fremlægge på den professionelle konference om fredagen, hvor vi ligesom skulle vise de lærere, der var kommet derned, hvad vi havde opnået på den her uge. Ja, og den her uge den har både handlet meget om det faglige, men også rigtig meget om det sociale. Og vi har både lært hinanden rigtig godt at kende, og selvfølgelig også med en masse studerende fra andre lande. Vi har haft et meget intenst program, og der har været rigtig mange indtryk. Men der har både været tid til, som sagt, det faglige konferencen, men også til at se byen og have en masse sociale arrangementer ved siden af. Vi har fået det meste finansieret, da skolen både betaler fly og hotel og deltagelse i konferencen, og det har været meget minimalt, at vi har haft af udgifter selv hernede. Og derudover så er der også mulighed for at søge legal igennem skolen, så budgettet for turen er meget, meget lille, men vi har fået et rigtig godt udbytte alle sammen, og det vil vi give et lille indblik i med de fine klip, der kommer. Say the words, I'll up and run. Oh, to you, ooh, you, ooh, I'd leave it all. Oh, to you, ooh, ooh, I'd leave it all. Give me one good reason why I should never make a change. Baby, if you want me, then all of this will go. So why I should never make a change. Baby, if you want me, then all of this will go away. My friends and family, they don't understand. They fear they'll lose so much if you take my hand. But for you, ooh, you, ooh, I'd lose it all. Ooh, for you, ooh, you, ooh, I'd lose it all. Give me one good reason why I should never make.
My house in Budapest, my hidden treasure chest, golden grand piano, my beautiful Castillo, you, ooh, you, ooh, I'd leave it all, ooh, for you, ooh, you, ooh, I'd leave it all.